Hej alle sammen, velkommen til. Mit navn det er Frederik. Jeg er 22 år gammel, og jeg har været en del af Generation Identitær i lidt over 2 år nu. Generation Identitær, som vi skal snakke om i dag, er helt kort fortalt. Ja? Nå, okay, helt sikkert. En paneuropæisk patriotisk ungdomsbevægelse, der arbejder for at styrke og bevare dansk og europæisk identitet igennem metapolitisk aktivisme. Bevægelsen startede, som der blev nævnt, tilbage i Frankrig tilbage i 2012, og vi startede en opdeling op her i Danmark i 2017. Og vi har i dag afdelinger i en række europæiske lande, for eksempel Frankrig, Tyskland, Østrig, Ungarn, Italien og selvfølgelig Danmark. Det første, jeg gerne vil snakke om, det er, hvad betyder det, når vi siger, at vi er en metapolitisk organisation? Det betyder først og fremmest, at vi ikke er et parti. Vi stiller ikke op til valg. Man kan ikke stemme for os. I stedet for så benytter vi os af kreative og opsigtsvækkende og ikke voldelig aktivisme. Og det gør vi for at påvirke den offentlige debat og kulturen og tage den i den retning, som vi ønsker. Og det gør vi, fordi metapolitik, det er det, der kan siges at komme før politik. Det er det, der bestemmer kulturen, og det sætter rammen for, hvad der kan lade sig gøre rent politisk. Det er altså med andre ord tidsånden og de regerende kulturelle og politiske narrativer, som vi forsøger at trække i vores retning. Og hvis jeg skulle komme med eksempler eller andre organisationer, som minder meget om os, som kan give et lille referencepunkt, så vil jeg, som det også blev nævnt før, nævne sådan noget som Greenpeace, fordi det er et rigtig godt eksempel på den måde, vi arbejder på, eller sådan noget som Solvognens aktionsgruppen fra 1970'erne. Og hvad er det, vi gerne vil? Vi vil først og fremmest gerne bevare og styrke dansk europæisk identitet, og så vil vi gerne stoppe den her masseindvandring til Europa, og vi vil gerne vende den udvikling, som bliver forårsaget. Og så synes vi, at dansk kultur, det skal være den ledende kultur i Danmark. Når det kommer til identitet, så bruger vi det her begreb, der hedder etnokulturel identitet. Og det gør vi, fordi vi synes, det dækker rigtig godt over den helhedsforståelse, vi har af identitet, og hvad det indebærer. Det indebærer kontinuiteten i vores folk. Det er det, der går på tværs af generationer og slægter. Det er vores fælles rødder og vores historie. Og det er det, der helt konkret betyder, at der er et dansk folk i dag. Det var det også for 500 år siden, også for 1000 år siden. Og dertil så hører der så den her kultur, som vi skaber sammen. Det er både noget fast, og det er også noget dynamisk, som ændrer sig. Og det dækker over traditioner, sprog, normer og værdier, men det er også alt det usagte. Alt det, som vi ikke går og taler om, og vi ikke rigtig tænker over, fordi det ligger så dybt i os. Og det kan være alt fra, hvordan vi generelt taler og interagerer med hinanden til, hvor tæt vi kan lide at stå på folk i en elevator. Og det betyder også, at kultur det er et produkt af det folk, som er skabte. De to ting hænger sammen, og de kan ikke løsrives fra hinanden. Og det betyder også, at andre folk, som er kommet til Danmark, til Europa, de kommer med deres eget. De kommer med deres egen identitet og deres eget ophav. Og det synes vi rammer rigtig godt ned i hele den her integrationsdebat, som man har haft i flere årtier efterhånden, hvor man ligesom har antaget, at dem, der kommer til Europa, jamen de vil blive ligesom os. Men de bliver ikke ligesom os, fordi de er ikke os. Og hvorfor skulle de også blive ligesom os? Det er helt naturligt. Men hvorfor er det så vigtigt at styrke dansk identitet? Det er først og fremmest vigtigt, fordi det er vores, og det er værdifuldt. Vi er de eneste, der vil, og som kan bevare det og føre det videre. Der er ikke andre, der gør det for os. Og vi har faktisk også et ansvar. Vi har et ansvar både for dem, der kom før os, men vi har også et ansvar for at føre det videre til de generationer, der skal følge os. Vi har et ansvar for at føre Danmark og Europa videre. Det er vigtigt, fordi det er det, der binder os sammen. Og det er vigtigt, at vi har en forståelse for, hvem vi er, og vi har et tæt tilhørsforhold til vores folk og vores fælles rødder og historie og kultur. Og det er især vigtigt, fordi vi lever i en tid i Danmark og mange europæiske lande, hvor vi er i lidt af en eksistentiel krise, kan man sige. Vi har i høj grad glemt, hvem vi er,
og det betyder, at vi ofte famler ud i mørket efter alle mulige løsrevne elementer, som vi prøver at bruge til at etablere et holdepunkt, som skal minde os om, hvem vi er. Og vi lever også i en tid, hvor der er rigtig mange, der har behov for at dekonstruere og tage afstand fra deres identitet. Og et rigtig godt eksempel på det, som altså også er meget op i tiden, det er den her SAS-reklame, så jeg er sikker på, at der er rigtig mange, der har set her. Rimelig vild og også lidt sjov reklame, som starter med at stille et retoriske spørgsmål. What is truly Scandinavian? Godt et par sekunder stillhed, og så står der to piger og siger i kor, absolutely nothing. Så rimelig vild reklame, men det synes jeg faktisk er et rigtig godt eksempel på den her tendens. Så vi har altså et akut behov for både i Danmark og Europa at styrke vores identitet som danske europæere. Der er også et behov for at styrke vores identitet, fordi Europa er i gang med en radikal demografisk transformation, som følge af den masseindvandring, som har stået på i mange årtier efterhånden. Og det er det, vi kalder befolkningsudskiftning, og det betyder sådan set bare, at de indfødte befolkninger i Europa, de bliver en mindre og mindre andel af befolkningen, og migrantbefolkningerne, de vokser og vokser. Og det har kæmpe konsekvenser for vores etnokulturelle og sociale sammenhængskraft. Hvis man kigger på lande som for eksempel Tyskland eller Storbritannien, så kan man bare kigge på byer som Frankfurt eller Birmingham eller London, hvor de indfødte befolkninger allerede er en minoritet. Eller man kan bevæge sig lidt længere her, hvor vi bor, og kigge over på den anden side af vandet, hvor en by som Malmø også er godt i gang med den her udvikling. Så det sker i rigtig mange lande. Og det går den samme vej i Danmark. Det kan godt være, at det ikke går lige så hurtigt, som det gør i Sverige, Tyskland, Frankrig, Storbritannien osv. Men det er stadigvæk den samme udvikling, vi ser. I 1980 der var der ca. 1% ikke-vestlige indvandrere efterkommere, og i dag i 2020, 40 år senere, der er vi oppe på ca. 10%. Det er en ret vild udvikling, når man tænker på, hvor længe Danmark har eksisteret. Så der er altså mange ting, der gør den her moderne masseindvandring til noget særligt, og til noget, som er uden historisk fortilfælde. Fordi aldrig har vi set en så voldsom og stor indvandring af mennesker med ikke-europæisk oprindelse i Europa. Der er tit mange, der spørger, jamen har vi ikke altid haft indvandring til Danmark, og er Danmark og de andre europæiske lande ikke i høj grad et produkt af indvandring? Og både ja og nej, kan man sige, fordi at det er rigtigt nok, at folk fra andre egne altid har bosat sig og flyttet til og fra Danmark og andre europæiske lande. Men de fleste er altid kommet fra nærområder, så de har ofte haft en etnokulturel identitet, som har mindet meget om vores egen. Og vigtigst af alt, så er antallet i dag på ingen måde sammenlignet med den førgående indvandring. Og det er derfor, vi ønsker at vende den her udvikling. Fordi det er den her demografiske udvikling ved med at fortsætte, men så vil de relaterede problemer også fortsætte med at vokse. Og bliver ved med at fortsætte, og vi ikke gør noget, så bliver den for gennemgribende, og den vil på et eller andet tidspunkt være uoprettelig. Og det er derfor, vi foreslår det, vi kalder remigration. Og det gør vi, fordi at vi gerne vil vende den her demografiske udvikling, som kun er gået en vej, siden masseindvandring startede. For der er ikke nogen naturlov, der siger, at andelen af ikke-vestlige indvandrere og efterkommere, det skal fortsætte med at stige. Og remigration, det er en bred vifte tiltag, som sagt skal sørge for at vende den her udvikling. Det indebærer at gøre det mere attraktivt for folk selv at rejse hjem frivilligt. For eksempel er rigtig mange af de mennesker, som kommer og er kommet til Danmark til Europa, som er kommet her frivilligt på grund af økonomiske incitamenter, og man kan få dem til at rejse igen frivilligt via samme motivation. Så synes vi, det skal være sværere for folk, som ikke vil Danmark at leve her. Folk, som foragter vores kultur og vores værdier, den måde, vi lever på. For eksempel islamister. Hvorfor skal vi have islamister i Europa? Så skal man selvfølgelig hjemsende alle kriminelle migranter, og man skal hjemsende alle illegale immigranter. I Danmark er det estimeret til at være ca. 22.000. Og så skal man sende afviste asylansøgere hjem, og folk, som ikke har noget retsmæssigt grundlag for at opholde sig her. Og så skal man sørge for at stoppe tilstrømningen til Europa, for det giver jo ikke nogen mening, at når folk selv rejser hjem, at man bliver ved med at tage imod flere og flere. Og så vil jeg slutte af med at sige, at remigration, det er faktisk også en mentalitetsændring, forstået på den måde,
at det betyder, at vi skal stoppe med at sige til os selv, at den her masseindvandring, at den, nej, sket er sket, og der er ikke noget at gøre, og det er ligesom bare globaliseringsbølger, der skyller ind over os. Og vi i stedet for siger, nej, vi kan faktisk godt vende den her udvikling. Vi kan gøre det på en ordentlig måde. Og vi kan godt selv bestemme, hvad det er for et Danmark og Europa, vi vil have og skal leve i, også om 100 år. Det var alt for mig. Tak for lidt lyd.